den næste halve time. Det har været opgørets helt store oplevelse. Jamen, det er godt domarbejde, for han er der med det samme og siger, der ikke er. Og det kunne jeg så gentage et par gange. Det er Pegel, der fri, og en af det er her, så det er Isak, dommeren Johannesson, der følger op og skruer til. Og så videre til Dix, der også lige får skubbet videre til Christiansen i fremstød. Og det er godt indlæg! Så fik han scoret Armstrong i sin første. Ret hurtigt den der, en bold frem til Lea og lægger den af. Vind, Bøving til Stage. Og 1-0 til FC København. Det er et fremragende mål, som begynder faktisk. Ben falder ned, og så sætter han ellers en god bold til dybden. Lea, og det er Pep Biel, der spiller det. Og Pep Biel virker ustoppeligt. Godt arbejde Jens Stage. Plads ude hos Kevin Dix. Kevin Dix, god dribling af Dix, hårdt indlæg. Og her Pep Biel meget stort ding og 2-0 til af Spanieren. Og virkelig har fundet for... Jakob Næstrup vil lave 3 indskiftninger, blandt andet 2 angreb og Victor Højlund. Hvad er det et signal om? Jamen det er jo et... Ja! Christiansen! Og Jonas Vind, som faktisk står... Hannesson. Stage kommer over bagved. Det er glimrende aflevering, og så gør han det igen. Jens Stage, så... Dårlig vending i Vinderslev. Stor mulighed. Vind. Han forsøger at lægge den, og så kommer der sådan. Solid tackling. Felix, som går ud over med Biel. Måske Klarsson en mulighed. Klarsson stikker den til siden her. Der er scoring igen. Finder Falk. Nu ligger frem på banen. Der sætter tempo. Babacar. Pep Biel. Og det smart! Og så Peter Ankersen er manden, der skubber den det sidste stykke. Videre til Darami. Og så ind til Jonas Vind. Ikke offside. Jonas Vind. Og så 2-0. Fremragende angreb. FCK. Midtstopper var gået med i overlap. Nej, så var Lasso kommet ind. Der får han den i 1-2, ikke desto mindre. Vavro, det glemmer en indlæg af Vavro. Det er faktisk skabt af... Darami, kan han levere noget? Har det godt lavet billede her. Victor Christiansen chipper den ind. Mulighed her. Point FC København foran med 2-0. Ankersen. Så er der folk fremme. Det er Vilcek. Og han får udlignet. Kamil Vildt afslutter selv en god enhåndsredning af René. Ankersen samler op. Mulighed stadigvæk. Falk. Det er Darami. God aflevering ud. Hansen til Haraldsson. Hansen går selv med. Det ødelægger lige her. Haraldsson, og så gør han det. Det sidste spillerrunde, det er ham selv, der er med til at starte det. Ja, de er meget langt fra i dag. Forsvarsmæssigt er der tingene på plads, men ikke på resten af banen. Her er der mulighed til Stage. Jens Stage. Han lægger den bare ind. Han er en fantastisk afslutter. Det kunne også lykkes på anden vis. Stage. Dix med. Går det her. Jonas Vind videre til Bøving, og så er der 1-0 København. Bliver de en lille smule for passiv. Christiansen igen. Mulighed her med en til Pep Biel, og så... Det er spænding om det ikke for det. FC Midtjylland. Det spiller ud til Ankersen. Tager man ind foran, og så en godt sammen hos FC København, må vi sige, når de skruer op på tempoet. Får gang i... Ned til højre for os. I solsiden. Hvor udsolgte. Her skal vi se, hvad det her bliver til. Det bliver til en scoring. Pettet her. Og 4-1. Bomber. Jeg ikke håbe, det kommer ned og forstyrrer spillet nede på banen. Ja. Hjørnesparket. Det glemmer det, og så 1-0. Scoring. 1-0 til FC København. Frem og følge derinde. Det er rigtig godt igen. Jonas Vind kommer op. Og mulighed her. 2-1 til... Og der spiller William O. Davidsen, venstre bak for Færøerne. Forlænget her, cirka, eller bare ser ud til at plads sig. Lea er specielt, der er løbet dybt. Stage også. Kuchulava og så Dix. Det er jo altså også en af dem, som er til. Ankersen med tid og plads. Derovre er det ikke. Ja, hvis man ikke kan med panden, så må man jo vælge noget andet. Hvor er det?